Jeg hader kaminvarme aften. Det ville være bedre for hele Equestria, hvis vi bare afskaffede den dag en gang for alle. Kaminvarme aften på gade og vej. Kaminvarme aften, hvad rager det mig? Hvad det betyder, aner jeg ikke mere. Hvorfor være med, når jeg kunne destruere? Alle elsker dagen med den sand og fjant. Men hvor ville det være godt, hvis den pludselig forsvandt? Godt, kom med. Sig farvel til det højtidspjat. Det skal slettes med magien. Den bedste gave, jeg giver, er at vi nu må ændre på melodien. Nu bliver det slut med sjov og leg. Når I først siger farvel til alt den står hej. Kaminvarme aften, nu er det forbi. Kaminvarme aften, ja nu er jeg fri. Endelig bliver jeg fri for de små traditioner. Jeg skal ikke svare på invitationer. Året bliver forkortet med en enkelt dag. Kan magien klare den sag? Det må jeg nu tage mig af. Sig farvel til det højtidspjat. Nu vil jeg eksperimentere. Og ingen vil kunne huske at sådan en højtid, den har eksisteret. Og ingen paniserer mere. Glædelig kaminvarme aften. Nej.